Dette barn griner. Dette barn griner. Barnet skriver i hæftet. Barnet skriver i hæftet. Lærerinden skriver på tavlen. Lærerinden skriver på tavlen. Der er en tavle i skolen. Der er en tavle i skolen. Skolen er lukket i weekenderne. Skolen er lukket i weekenderne. Jeg arbejder kun i weekenderne. Jeg arbejder kun i weekenderne. Han arbejder som frisør. Han arbejder som frisør. Frisøren klipper håret. Frisøren klipper håret. Klip det med en saks. Klip det med en saks. Saksen ligger på bordet. Saksen ligger på bordet.